Hej og velkommen til en video her om fortællebuer og struktur. Det er oplæg nummer 4 om dramaturgiens grundbegreber. Hvad er egentlig en fortællebue? Det er i hvert fald noget, der tit bliver refereret til, når man taler om scener og fortællinger. Og et bud på en definition kommer her. Det kan være et kortere eller længere forløb, der bindes sammen med en række handlinger og informationer, eller af aktioner og reaktioner. Og en stor fortællebue vil ofte bestå af flere mindre fortællebuer. En fortællebue har en begyndelse, en midter og en slutning. Og så er der en eller et eller flere vendepunkter undervejs, hvor noget sker, nogen gør noget, eller vi får relevant, ny og betydningsfuld information. Og på den måde er fortællebuen med til at understøtte meningen og med til at skabe fremdriften. Det her er et bud på, hvordan en fortællebue kan se ud og der vil så være en begyndelse, en midte og en slutning. Og et eller andet sted undervejs i den midterste sektion, ikke nødvendigvis præcis i midten, men der vil ligesom være en eller flere vigtige informationer, som gør os klogere og som bringer historien videre. Og hvis vi kigger på, hvad de tre dele sådan kan bestå af, så vil begyndelsen for eksempel kunne være en lyd, et særligt billede, en hurtig præsentation, en overraskelse, at nogen ankommer, eller en jingle eller en breaker, og nogle gange vil den også kunne indeholde noget kontekst og noget uddybning. I midten, der foldes historien ud, noget sættes i gang, og vi oplever at en handling eller en information er med til at ændre vores opfattelse. Og så vil der være nogle konsekvenser og nogle reaktioner på det. I slutningen samles der op, der reflekteres, der siges farvel, eller måske på gensyn. Og lad os lige se et bud på, hvordan sådan en lille fortællebue kan se ud. Den kommer fra programmet Indefra med Anna Sager, som ofte består af en række forskellige fortællebuer, der er lagt i forlængelse af hinanden. I det her program der er vi på besøg på et plejehjem for dementramte, og vi er på besøg hos Birte Mogensen og går ind i hendes lejlighed. Birte byder os velkommen, og så går vi på opdagelse, eller så går Anders på opdagelse på hendes reol og de billeder, der står der. Og på den måde lærer vi hendes familie at kende, vi får noget at vide om hendes fortid, og vi forstår også, hvad det er for et liv, Birte har levet, og hvad det er for et liv, hun lever i dag, hvor hun har svært ved at holde styr på, hvad der var engang og hvad der er endnu. Og efter vi sådan har lært Birte at kende, så siger hun farvel, og vi forlader stuen og fortæller er færdig. Der er sådan to overordnede øh, arketyper af fortællebuer. Den ene har en opadgående spændingskurve, og den anden har en flad spændingskurve og består af en række buer lagt i forlængelse af hinanden. Og den ene, den kan vi kalde en berettermodel, og den anden kalder vi en bølgemodel, fordi den har de her små bølger. Og vi skal lige se eksempler på begge to. Berettermodellen, det er for eksempel et program som De forsvundne arvinger, hvor verden med det frisk går på jagt efter øh, arvinger til personer, som er døde, og hvor man ikke kender deres arvinger. Og det gør hun med hjælp fra historikere og mennesker i Rigsarkivet, og undervejs der bliver så stykket et grafisk billede sammen af, hvad de her mennesker, hvad det er for et liv, de har levet, og, øh, og der bliver bygget et stamtræ op. Og klimaks i programmet er, at vi finder ud af, om der er nogle arvinger, og præsenterer dem for øh, den viden, der er blevet samlet sammen. Et andet program kender du typen. To eksperter går med en vært på opdagelse i et hjem kigger på de ting, der er, og prøver at gætte, hvem der bor der. Og klimax i programmet, det er, at de har gættet rigtigt eller forkert, og de bliver præsenteret for den person, der bor i huset. Bølgemodellen, den møder vi ofte i naturprogrammer. Det kan være sådan store BBC-serier, eller denne her serie om vilde og vidunderlige Danmark, hvor vi bliver præsenteret for en række forskellige vilde og vidunderlige dyr. Men øh, de enkelte fortællinger om dyrene har nok deres egen lille fortællebue, hvor der godt kan være et klimaks, men når man lægger dem sammen, plejer de ikke hen imod et samlet klimaks. De bliver ligesom fortællinger i forlængelse af hinanden og ikke oven på hinanden. Programmet, som jeg kort introducerede før med Anders Akker, vil også altid bestå af bølgemodeller, hvor vi ser en række forskellige perspektiver eller vinkler på noget, og i slutningen er vi blevet klogere, men man kan ikke sige, at de enkelte historier peger frem imod et samlet klimaks. Det vil som regel være sådan, at fjerner man en af de her buer, så vil man stadig kunne fortælle historien. Og forudsætningen for en historie, der bygger op til et klimaks, vil være, at alle de dele, der som ligesom indgår i spændingskurven undervejs, er med til at pege hen mod det her klimaks. Nogle gange så møder man noget, man kan kalde den kamuflerede bølgemodel, og det er en række bølger, der er lagt efter hinanden, men hvor man så med et greb prøver at få dem peget hen imod en lidt større bølge i slutningen, som så kan give oplevelsen af en afslutning eller en, et klimaks, men uden nødvendigvis at være det. Det ser sådan her ud. Og det er for eksempel denne her type quizprogram. To politikere quizzer om at svare på spørgsmål, som øh, hvor der bliver spurgt til noget, som man ikke rigtig kan vide. Øh, så skal man i hvert fald have læst ugens aviser meget, meget grundigt igennem. Så derfor bliver der en del gætteri, og det er heller ikke sådan, at det, handler at det nødvendigvis handler om at blive den, der får flest rigtige i programmet. Men der bliver alligevel talt op, og i slutningen får en af deltagerne udleveret en præmie. Men grunden til det ikke er et ægte klimaks, er, at deltagerne er der ikke for at vinde programmet, og øh, ligesom ser, ser det ikke for at finde ud af, hvem der vandt. Det vil sige, at det er altså ikke en del af den overordnede fremdrift at få afsløret, hvem vinder konkurrencen. Derimod, derimod I kender du typen, hvor seerne faktisk er interesseret i at finde ud af, hvem der bor i huset. Den øh, klassiske berette model har I sikkert set før, men øh, den ser sådan her ud, at den består af syv faser. Og jeg vil ikke gå i dybden med den her, fordi det er sjældent, at man bruger den sådan så bogstaveligt og nøje, som den er tegnet her. Men der er nogle elementer i den, som er gode at huske på øh, og tage med sig frem. Og øh, noget af det er den fase, der kalder uddybning, som jeg her vil kalde kontekst, men som giver, gør rede for, hvad, hvad, der er nødvendigt at vide om historien, for at man kan følge med i den. Men fordi denne her er lidt kompliceret at bruge sådan i daglig praksis, så vil jeg prøve at introducere en meget mere forenklet berettermodel. Og den består af en krog, en kontekst og noget konsekvens. Og krogen, det er jo der, hvor man prøver at få fat i publikum med forskellige virkemidler. Konteksten. Der sikrer man, at der er svar på de spørgsmål, som publikum måtte sidde med, og at, man får, at publikum får de informationer, der er vigtige for, at man bliver interesseret i historien og kan følge med. Og konsekvenserne kan så være, at historien folder sig ud i ord og meninger. Den kan folde sig ud i, at nogen gør noget, og den kan folde sig ud i, at nogen prøver at nå et mål. Hvis vi skal visualisere det, så ser det sådan her ud. Først er der en lille krog, så er der noget kontekst. Det har en lidt fladere spændingskurve, fordi her sker der ikke noget, men det er en vigtig information. Og så kommer der en konsekvens, hvor tingene udvikler sig, og hvor spændingskurven bliver opadgående. Og nu vil jeg prøve sådan at give nogle eksempler på, hvad det er, man kan bruge som henholdsvis krog, kontekst og konsekvens. I krogen der vil det være godt at bruge noget reelt lyd, et godt nærbillede, en jingle, et spørgsmål, en entré sagen fortalt ultrakort, kort, hvad, der, hvad handler den om, og hvem handler den om. Og i konteksten, der vil du være et spørgsmål om at prøve at besvare, hvorfor. Hvorfor er det her interessant og relevant og vigtigt? Hvad er forhistorien? Hvad er fakta? Hvad er relevansen? Og hvad er væsenligheden? Og så kan historien folde sig ud i nogle konsekvenser. Nogle, der gør noget. Nogle, der er uenige. Noget, der udvikler sig. Og forskellige vinkler og perspektiver. Og her følger jeg nogle spørgsmål, I kan stille til strukturen i jeres program eller jeres event. For det første kan I spørge om fortællingen er en beretter eller en bølgemodel. Har den et samlet klimaks, eller er der flere små? Hvordan kan I eventuelt sikre et klimaks i jeres berettermodel, hvis det er det, I arbejder med? Hvordan kan I sikre sammenhæng, hvis det er en bølgemodel? Hvad er den mest meningsfulde rækkefølge af jeres dele, Og bringer alle enkeltdelene fortællingen videre? og hvilken kontekst har publikum brug for for at forstå og engagere sig i fortællingen, og på hvilken måde kan I levere konteksten på en fængende og fastholdende måde. Det var øh, noget om struktur og fortællebuer, og helt afslutningsvis vil jeg bare sige, at, at struktur er rigtig vigtig i fortællinger. Øh, man, kan ikke, man kan ikke lave en god fortælling ud af dårligt indhold ved hjælp af strukturen. Men man kan sagtens ødelægge noget godt indhold ved ikke at have styr på sin struktur og komme til at bytte rundt på tingene og glemme noget undervejs. Så det er godt at have blik for, og det er godt at bruge noget tid på at finde ud af, om rækkefølgen og sammenhængen er den rigtige. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Tak fordi I så med på videoen, og har I lyst, så dyk ned i en eller flere af de andre.